Velkommen tilbage. Det næste begreb, vi skal sådan have forklaret i dag, er begrebet socialisering. Socialisering, det er noget, der finder sted især i barndommen. Det er jo noget med at være social. Det er, når vi ligesom bliver udsat for andre mennesker, der ligesom skal lære os, hvilken retning vi skal gå. Der lærer os om, hvad der forventes herude i samfundet. Som barn ved man ikke, hvad er rigtigt og hvad er forkert, i hvert fald ikke som udgangspunkt. Og det lærer vi ved at blive socialiseret. Vi får nogle regler og nogle værdier, som passer ind i det samfund, vi vokser op i. Vi får ofte vores værdier og vores regler igennem vores familie, vores børn, vores mor og far for eksempel. Nogle gange vælger vi de her regler, vi får gennem mor og far, og tage dem med videre, når vi selv får børn. Men nogle vælger jo også at bryde ud af det mønster og sige, nej, jeg vil være mig selv, jeg vil sætte mine egne værdier og mine egne regler. Der er tale om flere former for socialisering. Primær socialisering, som foregår i barndommen. Forældrene er ofte vores primære socialiseringspersoner. Det er familiemedlemmer. Det er dem, der lærer os at knytte os til andre. Det er dem, der lærer os sprog. Det er dem, der lærer os reglerne for at gå til og fra bordet. Hvordan siger man pænt godnat. Alle de der hverdagsting, som vi ser som en selvfølge, når nu vi bliver ældre. Vores værdier er jo også ofte noget, vi behøver for at begå os sammen med andre mennesker. Har vi ikke lært, at man ikke må drille? Har vi ikke lært, at man ikke må skubbe? Har vi ikke lært, at man venter til andres tur en gang imellem? Så har vi svært ved at omgås andre mennesker ude i det hverdagens samfund. Vi er nødt til at have nogle spilleregler. Sekundær socialisering til gengæld, det er noget, der varer ved hele vores liv. Det fortsætter. Det er vores lærere, det er vores venner, det er kollegaer, det er andre, der lærer os nye regler og nye værdier. Det er ting, vi opnår langsomt i løbet af vores liv, når vi møder nye situationer. Så møder vi nye mennesker, der kan forklare os, hvordan er reglerne i den her sammenhæng, lige den, jeg står i nu. Og det bygger på vores socialisering. Vi bliver altså mere og mere socialiseret med alderen.